Hej, jeg hedder Anders. Jeg er konsulent for PA Consulting Group, og jeg arbejder som agil coach og med agile transformationer, både internationalt, men også i mindre skala i Danmark. Til at løse de her problemstillinger vil jeg introducere og genintroducere nogle værktøjer, som vi kender fra Scrum, herunder blandt andet story mapping og white elephant estimering. Og så vil jeg også prøve at komme ind på nogle lidt andre værktøjer, som man måske ikke vil se som klassiske genganger, men det er mere sådan noget at sige, hvordan er det, vi arbejder med den tredimensionelle backlog, hvordan kan vi lave den her balancering mellem risiko og værdiskabelse, og nogle forskellige værktøjer til at synliggøre det.